Regeringen er i dag kommet med sit forslag til finanslov for næste år, og på Christiansborg der kalder man det en gavebod, men det er fup. For i realiteten så vil forslaget, hvis det kommer igennem, betyde endnu mindre tid til de ældre på plejehjemmene, endnu flere elever i klasserne ude på skolerne, endnu flere børn til pædagogerne i børnehaverne. Og hvorfor? Jo, fordi at når der kommer flere ældre, når der kommer flere børn, flere opgaver, stigende medicinpriser, så skal der også bruges flere penge, og regeringen har ikke engang afsat nok til at bare holde det nuværende niveau. Det er ikke rimeligt, hverken over for vores offentlige ansatte, der knokler hver eneste dag for at få tingene til at hænge sammen. Det er heller ikke rimeligt over for alle os andre, der har brug for en ordentlig velfærd. Så kast dig ind i kampen. Den her finanslov skal stoppes. Vores velfærd skal sikres.